altså med dig. Så bliver det tid til lodtrækningen om et komplet begyndersæt fra Treasure Hunter. Og jeg har trukket lod. I får selvfølgelig lov at se videoen her også. Vinderen, du Tim. Jeg vil gerne have, at du skriver til mig. Så får jeg sendt det her sæt til din dør. Eller pakkeshop, eller hvad vi nu lige har fået for aftalt her. Men tillykke med.